er mere positionsvis, det der. Ja, til at gøre det. Jeg kan se, at der er nummerne på det, når det er hurtigt. Det er bare lige et øjeblik. Det var ikke helt planlagt, det vil jeg sige. Nej, nej. Jeg ved ikke, om det er en eller anden lyd, som sådan for stærke lyd, som mus eller hvad der er. Sikkert. Thank you.
Det troede jeg var ved at skubbe den ud overfor.